Så tager vi lige lidt vidt herude fra Sønderborg. Ja. Tobias han styrer båden, hans nye fine båd. Så Tobias og mig og mig selv, vi er ude. Vi skal lige have nogle billeder af de her flotte træskibe der hernede. Om bagved der kan vi se Dybbøl Mølle og flag, den er hejst. Ja. Og derude, jeg tror det er Georg Stage, den store skib der er derude der ligger. Ja. Men det ser vi på vej ind til slottet den, hvor der ligger masser af træskibe. Og vejr, det er sådan set, det blæser lidt, men det er dejligt, det er fint. Ja. Tobias, han skal bare ikke sejle så hurtigt, fordi så meget, hun bliver skruet. Ja. Men det er altså sådan nogle kølerfigurer, der sidder foran, de plejer at blive våde sådan og sejle på. Nå, det er jo det her sejle på. Gør det ikke driller. Ja, det er super flot. Den der, den ligner en lille smule nordkaberen, den der i som der, den han har i Troels Kløv der. Kan du se det, Tobias? Ja. Så. Og den skrovmæssigt ser du det hele der. Ja. Nej, det er saksusen flot her. Hold da op. Men der er ingen tvivl om, altså nu kommer de ud, Tobias, som du siger der. Nu kommer de i sejlbåd ud der stille over. Jeg kunne så forestille mig, at jamen jeg ved ikke, hvis de kan sejle uden om alt på den anden side der rundt der, hvad bliver så den, der de skulle op til her, så vidt jeg forstod. Også ind. Ja. Men det kan være, at jeg er lidt forkert på det. Nej, det er jo. Ja. Jeg kører stadigvæk den her video her. Så. Nå, nu vil vi sætte hej. Ja, hej, det er godt. Tobias, han er jo skipper her på, jo. Han tager en båd. Super. Så prøv at se. Det var det rigtige tidspunkt, vi kom her ind på, var Tobias. Vi har en fantastisk. Så kan vi komme helt tæt på her. Ja. Så har vi slottet der ind til højre her. Se den der, den er sat sejl over den med røde den der over mig. Har du set den derovre? Ja. Den derovre der, det er sådan, det er en engelsk flag, det er en, men hvor er så lige den anden, det er for en? Ved du det, Tobias? Den øverste, det er jo, hvad hedder den britiske, det er en, nå, jo, okay. Ja, jamen den har, det er noget specielt, når den har den der. Prøv at se, jeg kunne da, hvor lille den er i forhold til den store sejlskib, hva'? Hold da. Ja, det er jo ikke noget, man oplever hver dag. Ja. Er det rigtig mig? Det er det ikke. Ja. Og de kommer jo lige så simpelthen. Vi har haft sådan en horn med her, så vi kunne tude efter dem, ikke om mig? Så vink. Ja. Se, Kaj og Bøje, de er også med. Nej, der er sgu en mere. Ja, vi må ind og se de andre lige. Så prøver vi lige slottet her med her. Ja. Og så kan vi se, ja, den kommer der ind igen. Den her ligger på den anden side, som du siger, Tobias, der. Ja. Ja, jeg kan se, at der er alligevel en del af sejlet ud, men der er mange af træskibe nu stadigvæk, der er kommet afsted nu.
Ja. Prøv at se, der kan se de der gamle sportsvogne der. Ja. Derhen, der kommer sådan en gammel fiskekutter. Kan I se det? Den blå der. En gammel fiskekutter, der er lavet om til sådan en sejl, hvad hedder, motorsejler der. Kan I se det? Den er sgu meget speciel. Det er heller sådan en, du lige ser hele tiden. Så er der sat sådan en rund drivhus op inde midt i. Der har vi sådan en træskoskib. Du sejler bare herovre. Bare sejl lidt bagved her. Ja. Tæt på skibet, indtil du virker. Så. Fordi så kan du se, når de sejler ud, de forskellige. Ja. Så får vi den skib herovre også nu. Og se, de kommer jo i en stor blok her. Ja. Det her, det er vist kongeskibet, den her Tobias. Hvad siger, der kommer sgu mange af den vej fra Bro, der skal igennem der, hva? Der kommer de til at vente en stykke tid der, når. Ja. Der er nogen, der skyder, nogen, der skal ind. Ja. Ja, ja, nu er der kun to store tilbage der på den side der, mod slottet der. Ej, prøv at se den røde der, Maja. Prøv lige at se dernede. Den er... Ej, den er flot. Prøv at se den, Tobias. Ja. Det er altså noget sjovt nu, de der træskoskib der. Der er ingen køl hernede under. Så lige snart, så sætter de dem ned i vand, de der, for at stabilisere båden. Det er de stille og roligt, så sejler de ud en efter en. Ja. Jamen, jeg tror, vi skal nok være op over 50-75 både i totalt set, der er ligget af gammel træskbåd herinde. Tror du ikke det, Tobias? Tror jeg sgu. Altså, den der røde derovre, den er da super flot. Ja. Er nogen, der kan se, hvad den hedder? Der kan jeg jo se en fordel ved Tobias at have sådan en gummibåd på den måde her, og derfor har du virkelig set noget af. Ja. Ja. Det er jo egentlig et utroligt kedeligt slot, sådan lige pt. At se over den Sønderborg slot, der er. Ja. Men det er jo et stort slot, dengang der blev bygget den. Den hedder Lille Dan. Nå, Lille Dan. Ja, hedder den der røde båd. Ja, ja, men det var et super tidspunkt. Og se, det er sådan ligesom, at de er væltet ud. Det er ligesom bisværm. Ja. Den ene efter den anden. Ja. Bare siger, at der er ikke en sky på himlen i dag. Og broen, den er gået ned igen, ja.
Vi sejler dig med rundt, Tobias. Ja, den er ikke pæn, den der. Den tager en kvarter, den op. Ja, den er rød ud, den går nok flot. Det skal jeg da. Nu skal vi så, at vi kommer i filt imellem alle de båd her. Tobias, han er styr på. Den ene, den holder stille der lige.